Forestil dig 2 hunde, der ligger helt stille, mens jeg følger et eller andet med øjnene. Jeg ser, hvad det er, de kigger på, fordi at, det er uden for billedet. Altså, hundene de er så fokuseret på den her ting, så de har lukket hele resten af verden ude. Eller næsten resten af verden. Du må, hvad fanden snakker du om? Jeg er med at så på Arte-kanalen, eller DR2, eller MTV. Men altså, hunde, de har ikke lukket hele resten af verden ude, fordi der er en kraft, som er stærkere end tiltrækningskraften fra tingene. Ja, og hvad så det? Det var selvfølgelig manden, som havde placeret dem foran kameraet og sagt dæk. Har du sagt hvad? Dæk. Eller dæk. Du ved, for hundene til at ligge stille, i stedet for bare fare hen og bide fast i den her ting, som de tydeligvis havde lyst til. Ja? Mm. Og man så slet ikke den der ting der? Nå, det gør man til sidst. Jamen, hvad var det så? Tennisbold. Nej, du har ikke noget hylde. Hey, Jesper, for fanden. Nej, har du ikke? Der er ikke nogen af jer, der kalder I flamper, vel? Og det er fordi, jeg arbejder derude. Vi er ved at lave en kunstvideo derude med 2 hunde. De sidder så og kigger på en tennisbold. Det er sådan en lille puddel og stor fed Sankt Bernhard, ikke? Og de her hunde, de er simpelthen så fokuseret på den her tennisbold, at de slet ikke lægger mærke til, hvad der er rundt omkring dem. Altså, alt andet er fuldstændig ligegyldigt. Jeg ved heller ikke, hvor jeg står og siger det her. Nej, det ved jeg heller ikke. Jo, jamen, det gør jeg, fordi at sådan havde jeg det faktisk helt præcis, da jeg så dig over på den anden side af gaden. Alt andet blev pludselig totalt ligegyldigt. Hvad skal du med? Nej, jeg tager bare bussen. Okay, vi ses. Man ser 2 hunde, ikke? De sidder så og følger en tennisbold med øjnene. Ja, nu ved jeg så ikke lige, hvorfor jeg står og fortæller det her. Nej, det ved jeg heller ikke. Jo, det gør jeg, fordi at, sådan havde jeg det helt præcis, da jeg så dig over fra den anden side af gaden. Alt andet, det blev pludselig totalt ligegyldigt. Mm-hmm.